Velkommen til jer tre. Tak. Sundhed og omsorg med jeres ord, hvad er det for noget? Ja, jeg sidder som teamleder i omsorg, som består af nogle pleje- eller områdescenter. Mm-hmm. Og så er vi en del teams, som kører ud og støtter og bakker op omkring de ældre, hovedsageligt i Esbjerg Kommune. Yes. Og hjælper i det daglige med hjemmeplejen, med vores hjemmeplejedel. Ja. Ja. Og så har vi også en sundhedsdel, som består af en genoptræningsenhed og rehabilitering på hele kronikområdet. Det er hjertepatient eller borgere med hjertesygdomme eller lungesygdomme eller noget. Mm-hmm. Og vi har sådan en forebyggelsesenhed. Okay. Mm. Så sundhed og omsorg handler meget om at hjælpe folk på den ene eller den anden vis? Ja, enten i forebyggende eller hjælpende. Ja. Okay. Og hvordan gør man så det? Altså, hvad er måden at gøre det på? Ja, det kan jo være mange måder, afhængig af, hvad for en borger man sidder med. Ja, det er selvfølgelig sandt. Ja. Men det handler om, det er meget at støtte op omkring borgeren jo, mm-hmm. når man skal ud og hjælpe, når du snakker rehabilitering og mestring, ikke? Yes. Det er meget at støtte op om borgerens mål. Mm-hmm. Hvad er det, de gerne vil? Til udgangspunkt i deres ressourcer og deres mål. Okay. Hvad der motiverer dem? Hvad der motiverer dem? Hver enkelt, ja. Okay. Kan I komme med et eksempel? Jamen, det kan være mange ting, folk har derhjemme, ikke? Det kan være, man kan simpelthen stille og roligt bare være faldet i funktionsniveau. Mm. Hvis man har været meget stille siden et stykke tid, ikke? Så ved vi godt, så er musklerne ikke for gode længere. Støtte dem i at komme op igen og begynde at gå rundt. Det kan være for en start, at man bare skal have hjælp til at komme op og stå ned og sidde. Mm-hmm. Eller hjælp til at få flyttet sig over til sengen, hvor man lige så stille støtter dem i det. Og ja. Målet er så, at de selv skal gå igen. Mm-hmm. Men små mål for at nå det store mål. Mm. Og sådan er det hos nogen, og hos andre, så kan det være det med at vedligeholde en funktion, det med at kunne blive ved med at spise, eller kunne blive ved med at gå, eller at det ikke er et udvikling, men det at kunne vedligeholde nogle funktioner. Ja. Okay. Det er altså at kunne selv tage tøj på og sådan noget, det nævner mange også som rigtig vigtigt, fordi at de fleste vil egentlig gerne være uafhængige af at skulle have hjælp, fordi det giver noget frihed, at man selv kan stå op om morgenen og selv bestemme, når man går i seng. Ja. Og hvordan er der nogen, hvordan gør man så det? Altså, er der nogen overordnet måde at gøre det på? Jamen, altså, vi har valgt i Esbjerg Kommune at sige, nu går vi i gang med en forandringsproces. Okay. Og den forandringsproces kalder vi at gøre borgeren til mester. Mm-hmm. Og det er, fordi vi vil gerne have noget øget fokus på, hvordan vi laver hjælp til selvhjælp, kan man sige, eller tager udgangspunkt i, hvad er det egentlig, der skal til for, at vi hjælper borgeren til at blive aktiv i eget liv igen. Mm-hmm. Og derfor har vi prøvet og valgt at tage nogle enkelte distrikter, hvor man afprøver en bestemt metode til at have øget fokus på og arbejde lidt mere målrettet mod at gøre borgeren aktiv i eget liv igen. Ja. Og er det noget, som du siger, kun er i nogle områder indtil videre? Ja, men man er egentlig gået i gang i alle distrikter, men man har så valgt at udpege nogle bestemte distrikter, hvor man vil afprøve en helt bestemt metode for at se, vi kan, eller det vil sige, det er faktisk tre forskellige metoder, vi prøver af for at blive klog på, men hvad for en af dem kan bruges. Yes. Men tankegangen om at tænke og gøre borgeren til mester, mm-hmm. den er vi i gang med at sætte i gang i alle distrikter. Okay, okay. Fordi det er en god idé? Ja, altså vi kan jo høre på borgerne. Man har lavet en seniorundersøgelse, da man skulle lave seniorpolitikken i Esbjerg Kommune. Der har man spurgt 1100 borgere om, hvad der var vigtigt for dem. Og det, der var helt tydeligt gennemgående, det var, at det var at kunne være aktiv i eget liv. Ja. Og være uafhængig af andre. Det var det, der var vigtigt. Okay. Lene, du er i en af de her grupper, som så har taget fat i. Og hvordan, hvordan fungerer det her, den her nye måde at gøre tingene på? Ja, vi har startet op i vores afdeling i Ribe Syd. Mm-hmm. Og måden, vi griber det an på, det er, at vi tager ud og tager en samtale med borgeren, hvor der er en sygeplejerske eller en terapeut sammen med den faste hjælper i hjemmet, kontaktpersonen. Ja. Og så prøver man at sætte nogle mål sammen med borgeren,
spørge ind til hver enkelt. Fru Hansen for eksempel, hvad hun egentlig gerne vil, hvad det er vigtigt for hende og kun selv, som hun måske har kunnet tidligere. Mm-hmm. Og når hun så fortæller, hvad det er, hun gerne vil arbejde videre med, så sætter vi mål ud fra det. Og når så alle arbejder fælles samme vej, det vil sige, fru Hansen gør det, og alle de, der kommer i hjemmet, så lykkes det. Det viser tidligere undersøgelser, eller hvad hedder det, projekter fra andre steder også. Mm-hmm. I Danmark og i Sverige har de været i gang også, ja, i nogle år. Ja. Og der viser det sig, at når det er, at vi alle arbejder samme vej og med de samme specifikke små mål, at så lykkes tingene. Mm-hmm. Ja. Så det er meget det der, at vi gør tingene fælles. Det giver god mening. Ja, ja, det gør men, det. Men vil det sige, at hvis fru Hansen, der er noget, hun ikke har lyst til, så gør I ikke så meget i forsøget? Så det er ikke forsøger. Der, vi starter. Det kan godt være, det er et område, hvor vi kan se, at der kan være nogle fordele på sigt, at vi arbejder med det også. Men det er ikke der, vi starter i hvert fald. Vi starter med det der motiverer lige netop fru Hansen. Ja. Og så kan det være, at vi laver nogle mål omkring de andre områder senere, eller tager det med, men at det der... Det er det, der er vigtigt for fru Hansen, som vi i hvert fald tager os fat i som udgangspunkt. Ja. Okay. Det er det. Fordi vi tror på, at det er der, det kommer længst. Ja. Ja. Så når hun har opfyldt det mål, som hun ligesom har sat sig, så får hun igen med overskud, og så kan det være, at vi kommer frem til der, hvor plejepersonale eller hjælperne har tænkt, om det er måske derhen, vi skal, men det er hendes ressourcer og hendes styrker, man tager fat på. Ja. Så vi har ligesom et øget fokus på, at den der ekspertviden, man har som fagperson, som man så gerne vil lægge over på borgeren, at den skal vi lige putte i baglommen, og så lige huske at få borgeren med inddraget, og så gemme den der egen faglige ekspertviden lidt væk. Det, vi ved jo godt, at det er motivation, det driver jo værket, ikke? Det ved vi jo for os selv. Ja, lige nok. Lige nok. Så kan man. Ja. Ja. Ja, det er jo, jeg sidder også og tænker, det er jo genialt. Altså. Jeg ville, altså, hvis du nu kom nogen og sagde, nu skal du gøre sådan her, nu skal du ligesom sådan, nej, jeg skal dig, fordi det, nej, jeg gider dig. Jeg vil hellere. Ja. Og så... Og så er det der, vi starter. Og så er det der, vi starter. Ja, det er det. Nu siger du, at der har været, man har testet rundt omkring, og det viser sig, at det virker det her andre steder. Hvad tror I årsagen til, at vi har først har taget fat i det her nu? Altså, det er jo... Det er ret nyt alle steder i Danmark egentlig, men jeg tror, at det handler om, at der generelt er ved at være et samfundsskifte, hvis man kan sige det sådan. Mm. De ældre, vi har i dag, de er også anderledes end dem, man havde for 20 år siden. Og dem, vi får i fremtiden, kan vi også se, at de er, dels er de selvfølgelig både raskere, men der er også en mindre autoritetstro, og som folkepensionist, så vil man stadigvæk ud at rejse, og man vil være aktiv i eget liv. Ja. Så jeg tror, det er det, og så handler det også om det, man kalder den brændende platform, at vi kan se, at hvis vi ikke gør et eller andet nu, så kan vi ikke blive ved at have hænder nok til at hjælpe de borgere, der har brug for hjælp. Nej, klart. Men er det her projekt, er det ikke også noget, som nogle gange kan komme til at tage lidt længere tid? Altså jeg sidder og tænker, nu har jeg selv arbejdet i hjemplejen, og der var der nogle gange noget hurtigere bare lige give fru Jensen maden værtsgo, end det var, at hun sådan skulle spise. Jo, det gør det også for en start. Det gør man også. Det gør det der for en start, så tager det længere tid, ikke? Ja. Hvis det lige nøjagtigt er den der, fordi man kan jo ikke bare fra den ene dag til den anden, kan hun jo ikke spise selv. Nej. Det siger sig selv, så derfor er det jo, man skal ind og støtte op om det. Mm. Så kan hun jo spise selv. Og hov, så lige pludselig, så behøver du ikke at være der mere til at støtte. Mm-hmm. Så i starten vil det bruge længere tid. Mm-hmm. Men, jeg tror, i stedet det bliver for, at mindre. Vi skal blive ved med at hjælpe, så vil hun måske ende med at kunne selv. Eller? Så kan vi trække os ud af det igen. Okay. Ja. Så det er ud fra devisen om, at hvis vi bruger mere tid nu til at hjælpe i gang, så bruger vi mindre tid på lang sigt til at få det til at fungere for bedste for alle parter. Ja. Det synes jeg er lidt smart. Ja. Det kan jeg godt lide. Men hvordan er det så? Altså, hvordan får man implementeret de her nye tanker og de her smarte måder at gøre tingene på? Er det svært at få folk, som har arbejdet i plejedelen i mange år til at rette ind og prøve noget nyt? Det giver stor mening. Ja, det oplever vi faktisk, at vi er rigtig stor opbakning. Ja. Men vi er også meget opmærksom på, at det er alle medarbejdere, der er lige vigtige i det her. Og ikke mindst de medarbejdere, som går ude ved borgeren. Så for at lave sådan en forandringsproces, så har vi simpelthen tilrettelagt en kompetenceudvikling for alle medarbejdere. Men dem, som er ude ved borgeren, det er faktisk dem, vi oplever
der ser stor mening i det her. Ja. Fordi det er den måde, de faktisk på grunduddannelsen har lært, at man skal arbejde på. Ja. Nu er jeg jo en af dem, der er der jo. Ja. Det giver mening, fordi man ser de der succeser. Man ser jo et andet menneske jo stadigvæk føle, at jeg kan noget, ikke? Ja. Og det er da dejligt at være med til at støtte et andet menneske til det. Mm-hmm. Klart, ja. Klart. Nu her til sidst, så kunne jeg godt tænke mig, at vi lige prøvede at tale om fremtiden for det her projekt. Hvordan overledes, er det et projekt, som stopper, eller hvordan hænger det her sammen? Nej, det stopper aldrig. Aldrig? Okay. Det er vores drøm i hvert fald, fordi det er, som jeg sagde, det er en forandringsproces. Vi har selvfølgelig fået noget evaluering ind over, fordi vi bliver nødt til at se, om vi går den vej, som vi gør, så vi har en ekstern Dansk Sundhedsinstitut skal evaluere vores proces. Men den evaluering, den ligger i 2012, den sidste. Mm-hmm. Men der skal blive ved med at være fokus på det her. Og det er ikke noget, der bare lige er implementeret lige med det samme, fordi det er en kulturforandring, der skal til. Så det er måden, vi arbejder fremadrettet på i Spanien? Det er måden, vi arbejder fremadrettet. Det er ikke bare sådan et, nu skal vi lige se, hvordan det virker. Men det er et fremadrettet projekt, som kører. Det synes jeg lyder rigtig, rigtig godt. Og du siger også, det er taget godt imod hos borgerne indtil videre. Ja, dem som vi har, ja. Glimrende. Jamen, det er jeg glad for, at I kom og fortalte mig om. Det må jeg sige. Tusind tak, fordi I havde tid og lyst til at komme og fortælle om det. Det var rigtig rart. Selv tak. Selv tak.